Hej, Hej, jeg hedder Sille, og jeg hedder Mille. og vi blogger Ja, lidt forskellige steder. Vi blogger blandt andet på Facebook-page, der hedder Nielsen. og på Twitter, hvor vi hedder Blog Nielsen. Og vi har også en blog, På Blogspot. ja, på Blogspot, hvor den hed, eller slet. Den hedder, siden hedder torfarnielsen.blogspot.com. Ja, I må gerne tjekke bloggen ud og være fast læser, og vi skal nok sørge for at holde den i gang med nogle billeder og noget tekst og nogle videoblogs. Men vi mangler bare lige nogle faste læsere lige nu. Ja, vi vil blive rigtig glade, hvis I vil gå ind og kigge på vores blog og blive faste. Og det vil bare i det hele læsere. taget betyde rigtig meget for os. Vi har prøvet nogle ting før, men det er lidt uddødt for os, hvis man kan sige det. Det gik ud for os, og nu vil jeg gerne komme i gang med det her, og det er en drøm, jeg har haft lidt længe. Og ja, nu vil jeg bare gerne få det til at virke den her gang. Hvis det er, kan I også skrive til os på vores mail. blognielsen@hotmail.com. Og der kan I skrive alt muligt til os, også hvis I har noget privat noget eller noget. Eller noget andet. Vi vil rigtig gerne blog om hverdag og mode og Altså vores hverdag. ja, vores hverdag og mode og ja, det er nok de fleste det vi blogger om. Ja, og vi vil, vi vil sørge for at lave nogle flere af de her blogs, men lige nu der virker vores videoredigeringsprogram ikke rigtigt, så vi bliver nødt til at optage på YouTube af, men det skal nok komme til at virke, så der kommer nogle flere effekter nu. Ja. Men vi håber, I vil synes godt om på Facebook-page og følge os på Twitter og blive fastlæsere på vores blogspot. Det betyder rigtig meget. Ja. Men have en god dag. Vi Ja. ses. Hej hej.